Hej, og tusind tak fordi du klikker ind på den her video. I dag, der skal vi lave 10 ting, som du kan lave, når du er syg. Og hvis du er ny på den kanal, så vil jeg gerne have, at du trykker, det kan du subscribe dernede, hvis du kan lide dem der ting, jeg laver. Så ja, lad os bare komme i gang. Ting nummer 1. Det er, at du kan sove. Sov, så meget du kan. Fordi så mens du sover, så slapper din krop af, og så genoplader den kroppen til at blive klar igen. Ting nummer 2. Tag et rigtig langt bad. Fordi efter man har været i bad, så I kender godt selv det, når I er syge. Så efter I har været i bad, så føler man sig helt rask ovenpå gangen. Så efter et par timer, så bliver man bare sådan, at jeg gider ikke en skid. Men det hjælper lidt. Meget lidt. Jeg ved faktisk ikke lige helt, hvorfor det hjælper. Men det gør jeg, hver gang jeg er syg. Ting nummer 3. Du kan skrive en dagbog, hvis du ligger i din seng og bare ikke overgår at komme op. Så kan du gå i gang med at tegne eller skrive dagbog. Bare, ja, skifte i dig med et eller andet. Ting nummer 4. Spis suppe og drik te. Ting nummer 5. Læg neglelak. Og det er mest for piger jo. Ting nummer 6. Læs en bog. Nu er jeg jo ikke den største tilhænger af at læse, men her i skolen for tiden, der har vi fået sådan en bog for det her med ilden i ryggen, som vi skal aflevere den 18. marts, og den er så når jeg er syg i dag, så kan jeg jo ind og læse så meget af den. Jeg er faktisk blevet langt, så mega langt, men ja. Ting nummer 7. Hør en lydbog, som du kan ligge og slappe af til. Og altså når man hører en lydbog, så læser og koncentrerer ens hjerne sig jo ikke sådan rigtigt. Så kan man bare ligge og slappe af og lytte til det hele. Mand, der læser den der bog der. Ting nummer 7, du kan se. Ja. Ting nummer 8, ja. Ting nummer 8. Du kan se en serie på Netflix og Viaplay og alt det der, som jeg ikke har. Ting nummer 8. Find nye apps på din telefon. Tiende ting, det er, at du kan se film, gamle film og nye film på Netflix og Viaplay, hvis du har det. Og det har jeg så ikke. Det var simpelthen den video, jeg havde for jer i dag. Håber, jeg kunne lide den. Og hvis I er ny på den her kanal, så byder jeg hjertelig velkommen. Og hvis I ikke ved, om jeg skal subscribe hen, så kan I bare trykke på den knap hernede, tror jeg. Jo, så kan I bare trykke på den knap, og så ses vi jo i næste video. Jungle.